Hvis du ikke var blevet pro-spiller i CSGO, hvad var du så blevet? Jamen, det er svært at vide. Jeg har haft nogle drømme, men det er jo ikke sikkert, at de har gået opfyldt. Jeg har altid haft en drøm om at være blevet pilot, som jeg rigtig godt kunne tænke mig. Jeg er stadig en del interesseret i fly og aviation, eller hvad fanden man skal kalde det. Ja. Udover det, så før jeg ligesom blev professionel CS-spiller, der har jeg taget først min folkeskole, så har jeg taget gymnasiet, og så har jeg gået og studeret multimediedesign, indtil jeg fandt ud af, at jeg hellere vil spille CS med denne unge, fine mand. Så pilot, det vil nok være mit bedste bud.